Hej alle sammen, og velkommen. I dag skal vi male på sten. Her er et lille udvalg. Jeg har også malet med tre søde drenge ude i haven. Det kommer vi tilbage til. Allerførst starter jeg med at lakere min sten med en almindelig stenlak, som kan fås i de fleste hobbyforretninger. Og det gør jeg for at fordi at lakken giver stenen en blankere overflade, og det betyder at jeg nemmere kan male med min for eksempel postkartusser. Stenoverfladen suger ikke så meget af farven. Farven lægger sig pænere, og det er også nemmere at få tusen til at glide hen over stenen. Når man påfører lakken, så ser stenen i første omgang meget våd ud, men den tør op i sin almindelige stenfarve og får blot den her lidt mere skinnende finish. Og så lader jeg lakken tørre i 24 timer, og kan så begynde at tegne op. Her bruger jeg en almindelig sort postkartus og laver et relativt simpelt mønster. Det kan jo principielt være alt, hvad man har lyst til. Det er bare fantasien, der sætter grænser. Her har jeg ladet mig inspirere lidt i disse coronatider. Man kan også lave en blomst. Så har jeg lavet et prik- og stregmønster. Netmønster, kan man sige, og et girafmønster. Alt sammen bare med en sort postkartus. Her viser jeg et eksempel på, hvis man ikke synes, man har de store tegneevner, så kan man lave det her mønster, jeg selv har fundet på, som jeg kalder småsten. Det er simpelthen bare små ovale og runde former i forskellige størrelser. Her har jeg valgt at gøre stenene lidt mindre ind mod midten. Så der kommer sådan et organisk mønster, kan man sige, som ikke er snorlige og helt præcist, men som alligevel giver et ret flot resultat, synes jeg. Her igen et simpelt mønster, tegnet med en sort postkartus. Meget enkelt og meget grafisk. Efterfølgende finder jeg ud af, at jeg godt vil have en guldplet ind i midten, og der er det en god idé at lige grunde med lidt hvid postkartus, inden man putter guld på, for ellers så kan det guldet godt forsvinde lidt på den sorte baggrund. Det er også flot at male med hvid på sten, som er lidt mørkere, eller her er det en simpel fjer i fri hånd, som jeg laver med den hvide tus. Prøv at lave stregerne lidt tilfældigt, det giver et flottere resultat. Igen kan man også bruge den sorte tus. Og så er vi tilbage ved drengene ude i haven. Her er det Sofus, som tegner med den sorte postkartus. Han er i gang med et rigtig spændende ansigt. Og Daniel har fået fat i den gule postkartus og er i gang med at lave et eller andet spændende med den. Måske bliver det en påskekylling. Hvem ved? Adam har også fået fat i den sorte postkartus. Nej, det er en molotovtus. Den kan man også sagtens bruge. Og laver et ret flot mønster, synes jeg. Jeg går lige rundt om bordet. Og kommer over til Sofus her og lige hører ham, hvad er det, han tegner her. Han laver en eller anden spændende hat oven på hovedet af den her person, han er ved at tegne. Det er så nemt bare at lægge lidt avis ud på havebordet og sten og tusser. Og så kan man simpelthen bare gå i gang.
Nu er jeg rykket indenfor igen, og starter lige med at lave en tværlinje her hen over den her sten med den hvide påskatus. Jeg vil nemlig gerne prøve at lave et lidt mandala-inspireret mønster. Så jeg starter med en blomst eller sol, eller hvad man nu vil kalde det. Så blander jeg lidt akrylmaling. Jeg tager hvid akrylmaling og blander lidt rød i. Det er lidt svært at se farven korrekt på grund af det stærke sollys, men jeg blander som sagt lidt en lille smule rød lidt ad gangen, fordi den røde farve kan være meget drøg, og sammen med lidt gul. Og den påfører jeg så på den nedre halvdel af stenen. I et tyndt lag. Man kan vælge at lægge flere lag, hvis ikke det dækker første gang, og lade det tørre mellem hver lag. Og nu er laget tørt, og jeg vælger guldpåskatusen til at strege op imellem de to halvdele, så jeg får en flot overgang. Guldpåskatusen tørrer op. Så får den det her virkelig smukke, metalliske guldskær, som virkelig klæder de her sten rigtig, rigtig flot, synes jeg. Man kan også opnå det samme med en sølvtus. Her har jeg valgt at prøve at lave et alternativt bordkort, i stedet for altid at lave bordkortene i pap eller karton eller papir eller hvad man har, så kan man sagtens med nogle sten, man finder ved stranden eller i haven, eller hvor man nu finder dem, lave små, sjove bordkort. Det er nok lidt mere aktuelt, når vi kommer ud af coronakrisen her. Her bruger jeg en bronze påskatus og maler lidt af spidsen af en lidt rustik og ru sten. Så tager jeg en sort påskatus, når bronzetusen er tør, og så tegner jeg et simpelt træ mønster eller et lille træ op. Det kan jo principielt være hvad som helst, man har lyst til. Det kan også være en lille påskekylling, eller en lille påskehare, eller noget med et særligt påskemønster. Det kan også være et lille hus, eller et dyr, eller hvad der, hvilken årstid man nu, alt efter hvilken årstid man nu maler sten. Her bruger jeg igen den hvide påskatus på den her lidt mørke sten og prøver at lave et lidt mandala-lignende eller mandala-inspireret mønster. I det her tilfælde bliver det den her karakteristiske sol eller blomst, og jeg prøver at følge stenens konturer, så det bliver altså ikke en helt rund mandala, men den her lidt trekantformet. Her bruger jeg igen den hvide påskatus og laver et simpelt, relativt simpelt grafisk mønster. Jeg undlader at dekorere hele stenen, da jeg synes, det er flot at lade noget af den være tilbage. Hvis man synes, at det er svært at finde på mønstre, så kan man altid tage udgangspunkt i stenens form og lave sådan et mere organisk mønster, der ligesom følger stenens konturer. Her laver jeg så nogle lidt ringe, et ringlignende mønster. Og hvis man synes, der skal lidt ekstra til, så kan man gøre det, at man giver det lidt guld i kanten. Tilbage til drengene ude i haven. Nu er der sket lidt med nogle flere sten. Adam, han tager tegnet videre. Daniel er i gang med en rød sten. Han siger, at det er en magisk sten. Fra Harry Potter-universet. Han er ret stor fan af Harry Potter. Og herover er Sovus i gang
med at tegne detaljer ind på hans stenmand her. Det bliver så flot, det de laver. Her er det færdige resultat. Der er lidt af hvert. Sofus stenmand og Daniels røde magiske sten. Så er der Adams krimskramsten her, som er ret flot. Og Daniels, der er Voldemort, kan jeg se, fra Harry Potter-universet. Og så har Sofus lavet den her vendesten, hvor han har skrevet Adam på. Den er altså ret flot, synes jeg. Jeg lavede en lille nissefar med guldbriller. Jeg prøvede at tage udgangspunkt i stenens form, og så prøvede jeg igen det her småstensmønster med lidt guld og lidt farve. Og hermed det færdige resultat af alle mine sten. Der var nogle af dem, der blev ændret lidt, og nogle af dem blev, som de var. Jeg synes selv, at resultatet er blevet ganske fint. Ellers er der bare tilbage at sige, at du kan købe dine postkartusser og maling hos stelling.dk. Som altid har de et fantastisk udvalg på deres webshop. Jeg kan kun anbefale dem. Også en rigtig god service og hurtig levering. Tusind tak, fordi du kiggede med. I må hjertens gerne dele, subscribe og kommentere. Det vil jeg sætte rigtig meget pris på. Tak for nu.